Og det er det, der hedder Mars One-projektet. Men der står hernede, at Mars One kan ikke inden for projektet sende mennesker til Mars. Så valgte både valgte firmaer og nationale rumfartsorganisationer er opdraget. Og så kan vi læse om nogle planer. Så ved vi, det er Mars One. Ja. Jeg er færdig. Så kan vi læse. Nej, det er du ikke. Hvad er det? Jeg har skrevet 5 planeter fra solen. Ja, er der flere spørgsmål om? Der er masser af det, så kan du have hurtigt finde på noget mere. Og man kan sige, når vi snakker kendetegn, så er den jo også, den kan være ekstremt bred. Hvilken en har han? Jupiter. Hvad var det første, du sagde, Tor? Jeg har lige gjort det med Victor. Livsspejl. Hvordan for fanden kan vi det? Jamen, det kan være vanvittigt. Hvad var det lidt en svin, du blev ude? Gris, der lige fra hovedet sig ind. Og det er sådan før, nu kan han have sin egen, hvad hedder det? En bemandet mission til Mars byder på store fysiske udfordringer for astronauterne. Kommer hjem med kroppe på 80 år, men de kommer ikke hjem igen. Det er jo det, der ligesom er meningen. Ja. Trods for lydene om, at NASA vil sende et bemandet fartøj til Mars i 2035, det er også ned, at det er sandheden, at de ikke tør, før de ved, om den 3 år lange mission er livsfarlig. Skriv lige det. Det tager 3 år. Det var altså lidt til Mars. Ligner det en planche? Ja. Ligner det en planche? Ja. Der tænker jeg nej. Og det der med at skrive noget som helst, den holder jeg ikke. 1,4291 kilometer. Det kan man heller ikke. Vi skal have en afstand, der rent faktisk giver mening. Jeg kan lige kigge lidt mere på Jeg kan også lige rette der med omløbstiden. Kun det ord. Det var bare den, jeg fandt. Ja. Jeg er færdig. Så prøv at skrive teksten ren, så du kan lave en planche ud af det. Planche, det er jo noget med noget karton, og vi har noget hvidt karton inde i... Jeg har det indsted. Og så... Nej, du må også godt printe det. Du skal printe det i en tekststørrelse, så du kan se det. Og så skal du klippe og klistre. Men jeg ikke gør det. Men jeg ikke se det i tekststørrelse med den her tekststørrelse. Nej, det kan vi ikke. Det skal være sådan, at når I sidder hernede, og den hænger op på tavlen, mens jeg skal lave det. Den her tekststørrelse, den er god nok. Christine, om du må sende sådan et billede. Det er den allerstørste. Til mig? Ja. Super fint. Så sørger jeg lige for at printe det her, mens det bliver pause, fordi nu er det fri, så har du stadig 3 år. Hvor gør det her? Godt. Så gør vi lige, hvis jeg nu lukker for den, hvad sker der så? Ja, der er lyder det. Det er bare åbent, eller hvad? Jamen, hvis du Marianne, har det her billede det er meget stort, det behøver du ikke. Altså, hvis vi... Det er overskriften jo. Ja, det er fint. Hvis vi nu... prøver at Marianne, det her billede ikke også? 36 til her, bliver godt. Ja. Jeg er også fri nu. Du kan bare farve BIP-printeren. Har du fri? Den hedder farve Den er BIP. så Så herovre. går de bare derind. Fordi du må ikke gå ned på... Nej, ned i lærerforholdssystemet. Nej. Har du fri? Nu er jeg simpelthen fri. I har ikke. Jeg har det. Hvem fik vi så hen? Marianne, for det Man undrer os. Men Kinderen Lieben, der er frikvarter nu. Så vi skal ud og have sådan noget frugtvæsk. Bare lad os tænke på, at vi kommer ind og skal have det igen næste time, ikke også?